Her i studiet har Mads og jeg stadig besøg af Anne Lindfeldt og Lars Bjarke, som står i her ved siden af. Lars Bjarke, ja. Du udlejer dværge. Har et byggefirma, der udlejer dværge. Kan man være specifik og måske bede om en, der nyser hele tiden, og en, der kan nævne? Ja, altså, hvad hedder det? Jeg har jo været med til at starte dværge.dk, og hvad hedder det? Det har jo så udviklet sig efter den gang, ikke? Og blevet mere ekstremt, og hvad hedder det? Altså, jeg vil tro i dag, at det vil være leveringsdygtigt i en dværge, der nyser. Absolut. Men det er jo ikke kun dværge, vel? Det er jo alle, altså, det er også... Ja, det er alle, hvad hedder det, ekstreme. Altså, vi har jo som sagt fra Danmarks mindste til Danmarks højeste mand, for eksempel, og ekstreme karakterer. Og hvad vil du sige, er det mærkeligste, du har lejet folk ud til for en arrangement? Altså, vi har simpelthen, hvad hedder det, jamen altså, jeg vil sige forspørgseler. Nogle af de forspørgseler, jeg husker som de mest ekstreme, det har været for eksempel en dværg, der gik rundt med en cykelhjelm, hvor der var påspændt en margreteskål med chips til en reception. Nej. Som vi så sagde nej til i tidernes morgen der. Men det var sådan, det var over i den mere bizarre afdeling, trods alt. Nej, men det må man da ikke. Altså, det er jo sådan, hvad kan man sige, kunstens univers, der er der jo ikke rigtig de store grænser, men det er klart, etik er ret vigtigt i de her ting her. Men du har jo så skulle sidde som chefen for dværgeudlejning og ringe op til nogle af dine klienter og sige, er du frisk på at gå rundt med en margreteskål med chips? Absolut. Absolut. Altså, vi har haft forspørgseler på hvad hedder det, folk i blæ, hvad hedder det, baby- og danseshow med Madonna, for eksempel. Sådan, altså, ret store internationale ting, hvor at igen det der, ligesom siger, kan vi så ikke lave det til en sparkedragt eller et eller andet, i stedet for den der blæ, måske ligesom skære ned på tingene, så man siger, det bliver lidt mere brugervenligt, men stadigvæk bizart. Men for nu, for lige at få det hele på det rene, så de dværge, som jo altså ligesom er med i udlejningsfirmaet her, har jo en fest med langt de fleste af absolut, de ting, absolut, ja. I foretager jer. Ja. Ja, altså, det er ikke mod deres vilje, de bliver lejet ud. Altså. Det er måske lige værd at bemærke. Det er måske i virkeligheden mere mod dværge.dk's vilje mange gange. Men ja, det skal være en fest, og det er selvfølgelig altså, ja, en af de vigtigste ting, når man laver sådan noget her. Tulle, vores frisør og nyhedsekspert, er stadig med os. Og jeg ved, du har nyt for udlandet om en kvinde med lidt mærkelige vaner. Ja, det er en kvinde, som elsker at gøre sit havearbejde, iført et gult rem om livet og... handsker og intet andet. Så er der jo naboerne, de har klaget over det her, og også forbigående, fordi det er sådan en åben have, så alle kan kigge ind til hende her, som der, og hun er 52, ikke? De har så klaget til udlejeren omkring det, men hun har vundet sagen. Jeg tror, hvis nu det havde været en ung blondine på 24, så tror jeg ikke, der havde været lige så mange klager, som når det er en moden måske blondine på 52. Altså jeg tror, at folk har klaget mindre. Ja, lige præcis. Så var man gået efter at have fået skrevet det ind i reglerne for Grundejerforeningen, at det var sådan, man skulle gøre, ja, ja, ja. Hvis man altså var under 25.